Hvordan var det at arbejde sammen med Simon Spies? Det var meget farverigt. Og der skete jo mange ting. Og der skete også mange ting, som han ikke ville have ud. For hans image, det var jo damer og... Og sprut. Og sprut. Men for eksempel, når vi fløj skoleflyvning fra Billund, så inviterede han alle børnene med fra Gabriel Jensens feriekolonier. Og der fik de så is på vejen over og morgenbrød. Og så det var det, som de gik i Legoland med børnene. Og så fik de noget at spise, og så fløj vi hjem med dem igen til København. Og det var noget, han ikke ville have ud, for det passede ikke rigtig ind i image.